Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal vi udlægge den her squeezy. Vi har også udlagt en anden squeezy før. Og vi udlægger flere squeezies, hvis vi får flere likes. Og I kan faktisk lige se... Jeg håber, det tiltrækker nogen. At lige heroppe bagved, så ja... Jeg har udlagt en anden squeezy, som er ret mange penge ud af vinduet for mig. Ja. Ja, de er helt vilde. Så har vi den her, og den er faktisk ret god, synes jeg. Så den er faktisk rimelig sej. Det er en dinosaur. Det er sgu da ikke det, vi skal lege lige nu. Vi skal lege klippe den i stykker. Det kunne du sgu da kun, fordi du vil klippe den i stykker. Okay, jeg starter. Vi starter med at gøre sådan her. Den her. Min tur. Okay, jeg bare gøre det samme, men ikke udlægge den helt, for jeg vil også gøre det igen. Ja! Min tur. Den er en god idé. Jeg tror faktisk lige, at jeg har fundet på en god idé. Den har sagt, at den også lidt våg, fordi at, vi har brugt den i sidste video. Nej, jeg var ikke med ødelægge. Må mig prøve nu? Det er det hvide derinde i. Det kommer sgu ned over fliserne nu om. Hvorfor? Det er hvide. Det er meget, vi samler det op igen. Det var vores hænder, mens... Nej! Man skal kunne se det godt. Ryk lidt tættere på det. No. Nå, det er sødt! Det skal jeg også prøve. Mom saksen jo. Har du ikke tænkt over det i forvejen, eller hvad? Nej! Fuck, du er psykopatisk, mand. Du klipper bare dit venner. Hvorfor exploder? Ej, det er bare det bedste, mand. Min tur. Prøv at se den, Det er min tur. Man. Nå, vi skal heller ikke svine for meget. Jo. Klip. Vi giver den en new haircut. Vi skal bare lige hurtigt. Hvad synes du lige? Det her er resultatet. Det er resultatet. Hvis I skriver jeres adresse i kommentarfeltet privat, så kommer vi måske hjem til jer og give en squeezy til jer, der er derovre. Vi smadrer den foran huset. Ej. Det er nøjeren. Ja. Og det er også snart Halloween, og det glæder vi os rigtig meget til. Se i gang nu. Det er nok Halloween, når den her video her, den kommer ud. Så ja. Ja, nu ligner det bare mudderkage. For eksempel, hvis man lige gør sådan her, ikke? Ja. Hej. Jeg vil ikke have det. Oh shit. Det er net, du er fuld. Min tur. Du bliver allerede lagt det hele. Vi kan jo ikke udlægge det mere, ikke? Jo, vi kan. Vi kan heller ikke det. Så meget vi vil. Og så skal vi lave flødeskum. Hvem vil smage min flødeskum? Hvorfor smider du så sutter man ud? Jeg giver den lige en ny haircut. Det trækker. Ej, lidt flødeskum. Men hvad? Det føler jeg ved. Og det er for den video her. 20 Det her så får de til at se lidt mere. Ja, Det var 3 minutter det her. Nej, snart 4. Ej, nu shit! Ligesom vi glemte at sige i den anden video. Like og subscribe. Det tvinger jer! Vi må ikke tale om andre folks video, mens vi uploader vores video. Ses.